Mød Jonas og Anne. De arbejder som tjenere på Danmarks og Europas første robotcafé. Bunshin Robotcafé hedder den. Den ligger i Aarhus. Men inspirationen, ja, den kommer fra Japan. Den er et højteknologisk beskæftigelsesinitiativ og skal hjælpe mennesker med at kommunikere med mennesker gennem robotter. Thank you. Kølig champagne, serveret af kolde hænder. Men hvordan er det at sidde og tale med robotten? Det er surrealistisk. Og så alligevel. Jamen, det er jo et ægte menneske, der sidder bagved. Robotterne betjener cafégæsterne, men de er styret af mennesker, der sidder derhjemme og taler. Anne, vi er jo på en café her midt i Aarhus, men hvor sidder du hen? Jamen, jeg sidder i Højbjerg, i mit rækkehus derhjemme. Navnet er Bunshin Café. Bunshin betyder at være flere steder på én gang. Hej til jer alle sammen. Og robottens skaber er japaner. 何でもやってくれるロボットを作りたいわけではなくて、私たちがいつまでも必要とされ続けるためのツールを作りたいと思っているのです。 Kan du prøve at sige noget, Anne? Ja, det kan jeg godt. Robotten kan være din vært og ven, hvis du mangler et par ører og en at snakke med. Jeg håber, at man kan være med til at åbne lidt op for folk. Anne og kolleger som Jonas og Ayat kan servere og tale, når du trænger. Så kan man bestille et bord og få en snak med et menneske, som sidder bag og er ansat som robottjener. Jeg har muskelsvind. Og så giver robotten mennesker som Anne en ny jobchance. Fordelen er jo, at det åbner op for nogle andre jobmuligheder for mig. Vi har ansat en række borgere på kanten af arbejdsmarkedet herunder Anne. Dem kan vi tilbyde job her, hvor de får løn fuldstændig på normale vilkår. Jeg kunne altså godt tænke mig at se fra din side. Jamen, så skal du se DR1 i aften kl. 21. Svagt seende Michael er en af de andre piloter. Jeg sidder og styrer hovedet, og jeg sidder og styrer armene. Og dialogen hjemmefra. Jamen, det er jo rart at kunne komme ud og få lidt kontakt til nogle forskellige mennesker. Fordi jeg er nemlig meget svagt seende, så jeg kan ikke engang se, hvor køn du ser ud, men jeg kan se dig. Din opris. Nå, du kan se mig? Ja. Nå, hvor sådan da. Det er godt, jeg ikke sidder her og piller næse. Så for både pilot og bruger Det sætter mange tanker i gang omkring fremtidens ældrepleje eksempelvis. handler det om at bekæmpe ensomhed. Det kan give mennesker en fornemmelse af, at der er nogen, der er interesseret i dem og tager sig af dem. En grundtanke skabt og udviklet her i Japan, men med universel relevans, også i Aarhus. 私は孤独という問題は移動の制限と対話という人と喋るということの制限と役割の制限、この3つを解消することによって解決できると思っています。 Robotter med visse begrænsninger. Jeg tror aldrig, man kommer over det der med, at det ikke er et levende menneske, du kan dufte, du kan mærke. Piloter med visse fordele. Jeg kan jo altid komme på arbejde ubarberet og sidde her i underhyler, hvis det skal være, ikke? Det er der ikke nogen, der kan se. Og grunden til, at jeg holder mikrofonen hernede midt på maven er der, det er fordi, at det der højtalen sidder. Ja, jeg har min mund meget underligt placeret, kan man sige. Ja, og robotcaféen her, det er altså den første café af sin art uden for Japan.